Folk, de siger for tit, jeg er en rejsende grinebid, og det er der mange, der finder mærkeligt, de ser i disse tider, hvor man ellers ikke ofte ser for meget, så man gider lukke munden op og grine af. Jeg ved ikke, hvad det er, hvorfra jeg har det glade ting, men jeg er altid vældig med på skæg og på ballade, og jeg synes, det er så rart med en gemytlig overflade, det skulle faktisk alle mennesker have. Ha, jeg synes, regeringen er god. Ved sidste vej, jeg var for Hans Van Henriksen, jeg slog et mægtigt kryds. Og hvis der nogen siger, han er et drog, så er der noget, det siger på fjord. Jo, når onkel Halvdan, som står i radioen og siger, at vi får ingen kød i år, men kort på okse, skank og kalde ryg og lammebog, så er der noget, der siger på fjord. Ministre kan jo ikke alt, og når det bliver fortalt, at statens kasse, den er slunken, det tager jeg til lunken. Når en borgmester siger, at måske et år endnu skal vi betale dobbelt skat, fordi jeg hele byens finanser hænger i et tov, så er der noget, der siger på fjord. Jeg forstår nu ikke, at verden den skal være så dårlig, og jeg tror, det er fordi de fleste tager den for alvorlig. Kan man bare slå et grin, så er man noget nær usårlig, og så går det hele som en røg. Nu for eksempel Knud derhjemme, han kan blive så knotten over næsten ingenting, så han er blå i pergamotten, og jeg fatter altså ikke, at han gider være sådan, når det hele kun er sagt i spøj. Ha, når jeg står op i linje 5, og den er fyldt til randen af fede kroner, der skal hjem, og konduktøren står og skælder ud og bliver grov, så er der noget, der siger mig jo. Jo, jeg går så tit ved Gammel Strand og hører, hvordan de siger, når der er kommet til i land. Og når de siger, desværre har vi kun en kabeljau, så er det noget, de siger hos jo. Jeg har et lidt og mundt sind, det miste det går ind. Og ud igennem det andet øre, hvad skulle det kunne gøre? Forleden dag jeg så en gyser, og jeg kan endnu fornemme det i hypofysen. Jeg var lærm af skræk, da længe hunden sagde vav, og så er der noget, de sagde hos jo. Nogle er der jo, der altid skal have blod på tanden, navnlig læger og forfatter, og de farer på hinanden. Det kan tænke, de så kan stå og stange lige ud i panden, der kan fanden ikke bære vand. Bedre er det ikke på de offentlige kontorer, det kan tænke, man går og høre. Man skulle næsten tro, det mor, der må stå og skælde ud og bruge hyggelige ord, og se, hvor længe og hvor godt de kan. Statsadvokaten, han er væk, hver gang han ordet tager. Han er en rigtig troldemast, de står til 16 år ifølge den danske straffelov. Så er der noget, han siger, sjov. Jo, John Olsen har et godt humør, og når han står og siger bandit og røver, marodør, komplot og svindler, krak om karamak og om unge lav, så er der noget, han siger, så sjov. Restauratørerne på et punkt har taget det alt for tungt. Det røv, der stod i det prekære, vejen og cirkulære. Så kan de sige, hvad de vil, for sagen er så vult, der ualmindelig lige til, at når han skrev og sagde, at kriseretten sad og sov, så er det noget, han sagde, sjov. For en restaurant vil holde sig plads, der er et slags granat. Af unge mennesker, de ved nok dem, at der kaldes for svingpjatter. Hav, de er så nuttede, de små, så man bliver ganske flov. Men når de skruer manden på og siger, kom så, drenge, vi skal ud på kvinderov, så er der noget, der siger, sjov.